Hvad så? Og velkommen. Ja, vi har ikke rigtig snakket i videoen, det var ikke særlig godt. Det var ikke meningen, men vi har... Det gik lidt fucked, men, vi har det givet slag og det hele, men det kan jeg sige til sidste video. Ja, hvor vi giver slag, hvor det er samlet. Helvede. Velkommen til vores kanal, det bliver meget det her. Ja, og vi laver sådan en her video hver søndag. Ja, en challenge. Men i dag kommer der 2. Ja, og den næste uge, der kan vi allerede sige. For nu, altså normalt så vil det være sådan, at det er en overraskelse. Ja. Men vi har allerede sagt det på en måde. Det er chili. Det er chili på næste søndag. Så vær klar til det. Og det er Everton mod Newcastle. Nå, men... Og glæd jer til den her kamp. Ja, den er vanvittig god. Nå. Men ses, guys. Stop, der kommer en giveaway. Need your heart. I need your heart. I need your heart. I need your heart. I need your heart. Det var den her video, der kommer også en karriere. Fuck, okay, vent, man kan ikke se. Okay, Conrad skal slå 7 gange, og så slår vi, så det kommer bare. Hvad fanden var det, jeg ramte? Du ramte lige storbrorsen. Det var mit storbrorsen. Okay, kom til slå 7 gange. Hvad siger jeg, dreng? Der er ikke nogen seng eller noget som helst. Det er her, der er seng, ikke? Hvad siger jeg? Man kan høre dig til. Kom nu op, Conrad. Slå 7 gange. Okay. Fuck. Kom så, du skal slå. Du har stadig 6 gange, Conrad. Okay.
Okay, kom, du har stadig 6 gange. Så du kan bare slå med den hånd nu. Okay, hvad så? Du har stadig 5 gange. Nej, forkert om. 4, 3. Nej, du skal ikke gøre det der tæller, jeg skal Okay. fire. Fordi du bevæger dig sådan der. Der rammer du shit. 3. Okay, det er også. 2. Kom så. Jeg rammer nu, dreng. Det er den sidste. Er det ikke rigtigt, fordi jeg går helt ind i seng? Nu skal jeg slå Connor en gang. Okay, er du klar? Ja. Er du klar? Jeg slår også fucking hårdt. Er du klar? Du må ikke gøre sådan noget mere. Okay. Så jeg nu. Kom nu. Op og slå Connor. Kom lige hurtigt. Kom her, Connor. Kom op. Kom op. Klar. 3, 2, 1. Det er nok. Kom nu. Okay. Så luk øjnene og tæl til 10. Nej, kom nu. Det er okay. Det var alt hver gang. Connor fik et sindssygt hårdt træk. Vel, du skal lige sige vel, Connor. Kan du sige vel? Nej. Okay. Dårlig på næren. Og efter næste gang. Hej. Fuck mit hoved.